Millions in California are dealing with the dangers of extreme heat and rapidly spreading wildfires. 103 degrees in downtown Los Angeles, 112 in Burbank, as climate change continues to yield record temperatures. Get out of the road! Relax, dude. The bus overheated or something. I've been out here for 4 hours. Can we just please go and shut up? I don't know, dude. No. No, no, no. Get him in the trash. Hey, get him in the trash. No, no, get him in the trash. 3, 2, 1. Oh! Guys, you guys tried to throw me in a trash can. Pick it up, dork. What did you just say? I said pick it up, dork. What? Hey, are you Lil Dicky? Yeah. Hello. Yo, Lil Dicky, my brother thinks you suck. Okay, your brother probably sucks. Look at how you turned out. You're a rat. Your whole household is probably completely mismanaged. Hey, suck my butt, little dicky. Suck your butt? How about you take that perfectly round head and suck my butt? How about that? Oh! Oh! Hey, police! Oh, no! Pick up the trash. He's trying to eat our butt! Like an environmental crisis right now, you're just gonna litter on the street and throw up. What up, world? It's your boy, just one of the guys down here. Well, I could be more specific. I'm a human. And just wanted to, you know, for the sake of all of us earthlings out there, just wanted to say, it's not a simulation. Give each other names like Ahmed and Pedro. And yeah, we like to wear clothes. Girls still look beautiful. And it covers up our human dick. Eat a lot of tuna fish. But these days it's like we don't know how to act. All these shootings, pollution, we under attack on ourselves. Like, let's all just chill. Respect what we built. Like, look at the internet. It's cracking as hell. Fellas, don't you lie to come when you have sex. And I heard women orgasms are better than a dick's. So what we gotta slam for? What we gotta stand for? Love.
everybody. I know we're not all the same, but we're living on the same Earth. Have you ever been to Earth? Everyone who's listening has been to Earth, Ariana. We're not making music for aliens here. Are we gonna die? You know what, Bieber? We might die. I'm not gonna lie to you. I mean, there's so many people out there who don't think global warming's a real thing. You know, we gotta save this planet. We're being stupid. Unless we get our shit together now. Guys, everybody look into whatever the fuck Leonardo DiCaprio is always pushing, because I feel like that guy knows more about the Earth and how we're fucking it up than anybody. Like, if the aliens did come, we should definitely send Leo as our guy, our rep. In fact, the profits that come along with the streams and the sale of this song are going right into the Earth. Let's raise some money for charity. Any words, Leo? This might be my favorite song ever. It's awesome. Wow. Thanks, Leo. Honestly, everybody, scientists are saying that we have about 12 years to turn this environmental crisis around or we're screwed. What do you say? You guys want to save the world? Of course you do. Go to the website, learn how we're going to do it. Ja. Det var lige en lidt anderledes måde at starte ud på. Må gerne skifte til den næste slide. For det vi egentlig skal tale om, det er, hvordan vi her kan være med til at bidrage til en grønnere musikbranche. Men jeg synes, at det her var et rigtig godt eksempel på, hvordan en artist inden for populær musik ligesom giver sit bud på, hvordan man involverer, når man er musiker. Det er en video, der har den udkom for et år siden, og den har fået 300 millioner views på YouTube. Så det er sådan et eksempel på et take, hvis man skal lave sådan en bred involvering, når man er artist. Men lad os dykke ned i det sammen. Jeg kommer med et oplæg, og jeg kunne virkelig godt tænke mig, at I spiller ind undervejs. Jeg behøver ikke at køre det til ende. Hvis vi kommer halvvejs, fordi at dialogen kører godt, så er det det, vi gør. Jeg er frisk på det. Jeg håber også, at dem, der sidder med derude bag skærmen, også har lyst til at byde ind med spørgsmål og kommentarer. Så en opfordring til det. Jeg må gerne skifte. Tak. Men først og fremmest så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi jeg måtte komme. Jeg hedder Sanne. Jeg er programleder for Bæredygtigheds Roskilde Festival. Og grund til, at jeg synes, at det er fedt at være inviteret, og vildt vigtigt, at den her konference bliver stablet på benene. Det handler sådan set om, at jeg og Roskilde Festival, vi tror på, at kunst og kultur som den her ekstremt vigtige katalysator for den bæredygtige udvikling. Og det handler selvfølgelig også om miljø- og klimaområdet. Vi kan noget særligt i kultur- og musikbranchen for at engagere, efterspørge og have orden i eget hus, og det er det, vi skal tale om i dag. Men inden jeg lige dykker dybere ned, det er så bare lige lidt om, hvordan bæredygtighed i relation til Roskilde Festival ser ud. Så må jeg gerne skifte en gang. Ja. Så det er noget, vi tager helt op, som man siger, vores overordnede ambition for det fællesskab, vi gerne vil være. Et bæredygtigt fællesskab, der bevæger mennesker, inspirerer omverdenen og går forrest for at gøre en forskel. Så er der ligesom den overordnede ambition og værdierne, de ligesom sat rammerne for det, jeg skal sige nu. Vi går videre. Tak. En af de ting, som vi læner os op af, når vi kigger på bæredygtig udvikling, det handler om den her model, og der er sikkert mange af jer, der har set det, men det her ideen om, at der ligesom er, og det oplever vi også, et økologisk loft for, hvad vores planet og omgivelser kan holde til. Men samtidig skal vi også være bevidste om det sociale fundament, som også er ret nødvendigt for, at vi får et værdigt liv at leve globalt. Så igen bare en rammesættende figur. Gerne skift. Og så selvom vi skal dykke meget ned i den miljømæssige dagsorden, så vil jeg blot udfolde lidt af de andre områder, som vi arbejder med på festivalen. Så vi kører selvfølgelig en sådan klassiske tredel af bæredygtighedsbegreb, som indeholder miljø, det sociale og det økonomiske. Men som sagt, fordi kunsten spiller sådan en stor rolle i, at vi lykkes med det her blandt andet, så er det
også med i vores bæredygtighedsbegreb, ligesom at, kan man sige, hele vækstlagsscenen er jo noget, som vi arbejder med som festivalen, både i forhold til musik og andre kunstarter for den sags skyld. Så det er et vigtigt perspektiv, og jeg tænker også, at det er det rigtige sted her at bringe det med ind og sige sådan, men hvordan er det så, vi går i samtaler og dialog om, hvordan vi skaber en bæredygtig udvikling på det grønne område, ved at tænke det kunstneriske med, både som afsæt, men det skal jo ikke forhindre os i at udvikle kunsten, at man får restriktioner. Nu taler vi meget om transport før, det kan vi lidt komme tilbage til, men det skal jo gå hånd i hånd. Så helt kort for at starte ved enden, kan man sige, og sige, hvad er det, vi kan gøre? Vi kan ændre på vores egne handlinger og eget forbrug. Det gælder både som festival og som deltager og som artist. Så kan vi efterspørge nye grønne løsninger. Det blev drøftet før i form af, at vi kunne begynde at stille krav. Det kan vi også. Jeg tænker, det her med at efterspørge og gå mere i dialog om at udvikle de grønne løsninger, også er en vigtig ting. Og så til sidst selvfølgelig det her med at engagere, inspirere og motivere. Man kan gøre det med en 7 minutters lang animeret video, hvor man cutter godt omkring vores klode og natur. Man kan også gøre det på mange andre måder. Der har også været lidt inde på, som bare kort for ligesom skitsere det her, når man ser det i et CO2-perspektiv, som en af de store udfordringer i vores bæredygtighedssnak lige i øjeblikket, så er det bare lige for at sætte lidt ord på, hvorhenne er det ligesom, at man kan tage fat, hvis det er denne her udfordring, man gerne vil adressere først. Så i sådan en klassisk opgørelse af CO2-udledninger, så taler man om 3 scope. Og det første scope, det handler om det her forbrænding, og hos en festival som os, så er det de dieselgeneratorer, der står og banker afsted under en festival, der udleder en masse der. Og så den transport, vi selv står for, når vi putter benzin i bilen og selv kører den bil. Så er det den indirekte, og det er vores forbrug af el og varme. Og så kan man sige, scope 3, der er den store udefinerbare, og så alligevel defineret, men den indeholder resten, kan man sige. Så det er både fra vores vedkommende for festivalen, affald fylder enormt meget. Det gør indkøb og forbrug også. Fødevarer en del af det her. Og så er der selvfølgelig den transport, som er forbundet med alle dem, der kommer og besøger festivalen. Og vi er jo en festival, der består af 130.000-135.000 deltagere, frivillige artister med videre. Så det fylder selvfølgelig en del, når folk skal flytte sig fysisk for at komme ned på dyreskuepladsen til os. Ja. Det kan måske være, at det kan være den første punkt for en dialog og for en samtale. Det handler om det her med handlemuligheder versus effekt. Vi talte om meget om transport før, og jeg havde også et spørgsmål omkring det. Men når man kigger på en global CO2-udledning for eksempel, så på transportdelen, så fylder flytransport meget lidt. Og jeg mener, det er under 2%. Så hvor er det, vi skal sætte ind? Hvor er det for rent faktisk, vi kan gøre noget kontra? Hvor er det har stor effekt? Og det allerede nu kunne jeg da godt tænke mig at høre lidt om jeres tanker omkring det. Hvis I ser de her scope, der var før, kontra hvor er det, man kan handle? Hvad er jeres perspektiver på det? I behøver ikke at svare nu, men endelig byd ind og komme med nogle perspektiver på det, fordi det er en af de ting, som jeg sidder enormt meget med og grubler over. Det er sådan, hvor skal vi netop, som Mikkel også var inde på før, sådan det her med at prioritere. Hvor skal vi prioritere vores indsatser for at få en reel effekt? Og det er både individuelt, men det er jo også en kollektiv beslutning et eller andet sted. Men for at dykke ned i, hvad gør vi for at ændre på vores eget forbrug, så har jeg lidt eksempler med fra festivalen. Og det første, det handler om mad. Mikkel, som sad her før, han var jo ansat til sådan at omlægge til økologi. Og der er et kæmpe potentiale i fødevarene på en festival som Roskilde Festival. En til 1,5 millioner måltider. Så den omlægning har betydet rigtig meget.
Så skridtet nu handler om at skabe en økologisk festival hele vejen igennem, så det ikke kun er maden, men det også er drikkevarerne, og det samtidig også er et fokus på at skifte mere plantebaseret mad. Og det er, det kan man jo godt, man kan godt forlade sig til at tro, at det sådan er en vare på hylden, og man kan jo bare skifte ud, og det kan man også godt. Men det, jeg synes, der er interessant, og det, vi synes, der er interessant, når vi arbejder med de mange boder, som er der for at tjene penge til andre formål, det handler om, hvordan kan vi så rent faktisk arbejde med dem i en omlægning, både på økologien, men også på, over til det mere plantebaserede, så det rent faktisk giver mening for dem, så de kan også omsætte noget, så de kan tjene nogle penge til deres egne foreninger. Så der er et stort potentiale i, vores, i det forbrug, der er af mad på festivalen. Må gerne skifte? Ja. Derudover så er der jo potentiale i affaldet. For et halvt år siden, der lavede vi den her, som er en klassisk ressource- og affaldsplan, som enhver kommune skal have i Danmark. Jeg tænker, vi er Danmarks fjerde største by en gang om året, så skal vi også lige sørge for at have styr på den del. Så den indeholder en masse forskellige tiltag og handlinger, som vi skal, som vi er i gang med og skal gøre mere af, og nogle nye ting, der skal iværksættes for ligesom at sikre os, at vi får minimeret vores affaldsproduktion, og vi får øget genanvendelse af det affald, der så bliver produceret. Og det gør vi ud fra cirkulære principper, og ganske kort så består det i at sørge for, at affaldsforbygge, altså få designet affaldet ud, sådan så man får nogle andre løsninger, der ikke skaber affald, og det vil jeg komme tilbage til. Men derudover så handler det om at følge de her cirkler, som I ser herop, at få genbrugt vedligeholdt produkter, sådan så man kan bruge det igen og igen. Så handler det om at få i stand til at renovere, når det så endelig går i stykker. Og til sidst, når et produkt så ikke kan bruges længere, så skal det være et produkt, som man kan skille ad, sortere i de rigtige fraktioner, sådan, så det kan blive genanvendt og ryge ind i loopet igen. Vi har en ambition om at reducere vores affald med 30% senest i 2024, så det er 600 ton affald, vi skal have smidt på porten, og vi skal have øget genanvendelsen markant i forhold til, hvad den er i dag. Så det er en rejse, vi er startet på. Men sådan et vigtigt værktøj for os er at få lavet sådan et samlet overblik over, hvad er det, vi skal. Vi engagerer 30.000 frivillige, så det er rigtig godt for os at kunne samle ting og pege mod noget og sige, det er det, der står i planen, der gælder. For så har vi netop prioriteret, jeg tror også Mikkel var inde på det før, sindssygt vigtigt at prioritere. Og det her, det bliver en høj prioritet for os de kommende år. Og det blev nævnt flere gange, tror jeg også, det her med inden for det første scope, den der direkte udledning af CO2, når man brænder en masse af på Roskilde Festival, der brænder vi 72.000 liter diesel af på 8 dage, og selvom det har en lille, kan man sige, procentvis CO2-påvirkning af vores samlede udledning, så er det noget, der foregår lige blandt vores publikum, som også er et argument for ligesom at få smidt det på porten, samtidig med, at der er enormt meget sikkerhedsafstand forbundet med at have de her generatorer og diesel, men også gas stående. Så det er der ingen grund til at blive ved med. Så vi skal også på elnettet, og det kommer vi inden for et par år. Det kræver en stor investering, og det kræver et tæt samarbejde også med kommunen, og ligesom sørge for, at det kan lade sig gøre, men det kan lade sig gøre. Og når vi kommer derpå, så vil der i 2027 være 100% vedvarende energi i elnettet. Så vi kommer alle sammen, uanset hvor man er, lige så snart man plukker noget i stikkontakten, så er der vedvarende energi i 2027. Det vigtigste er her at sige sådan, det er fint nok at overgå, men vi skal også blive mere energieffektive. Vi kan ikke bare forlade os på, at det er vedvarende energikilder, der kører vores produkter. Vi skal også sørge for at have nogle produkter, der er mere effektive der i dag, så energiforbruget ikke bare stiger. Jo. Så det var lidt om, hvad vi sådan gør for at ændre på det forbrug, vi har. Og det er nogle udvalgte områder. Hvis I sidder med nogle spørgsmål til andre ting, som når I har været, forhåbentlig har været forbi festivalen, så må I endelig spørge ind til, om der er noget, I er nysgerrige på, som I har set eller oplevet dernede. For ellers så vil jeg hoppe videre til det her med at efterspørge nye grønne løsninger.
Og en af de ting, som... og det er en idé, der opstod helt tilbage, som Mikkel fortalte. Han kom tilbage fra et besøg og sagde sådan, kan man finde ud af en eller anden lejeløsning på de her telte? Fordi størstedelen af vores samlede affald, det består af campingudstyr. Jeg tror, det er 80%, altså det består af, det kommer ud fra campingområderne, og en stor del af det er efterladt campingudstyr. Og kvaliteten af det udstyr bliver dårligere og dårligere, så der er ikke noget med at få sendt det til en brugbar genanvendelse et eller andet sted. Så 2020 skulle have været året, hvor vi præsenterede, i stedet for det, vi plejer at have, som er sådan en get-a-tent-løsning, så skulle jeg have haft det, der hedder render-tent-løsning. Det fik vi desværre ikke lov til at prøve af. Det håber vi at få lov til at prøve af til sommer, eller i hvert fald i 2022. Men det handler om at gå i dialog med vores producent af teltene og sige, okay, hvis man faktisk skal designe et telt, som kan slås op år efter år, men som også kan, som er nemmere at håntere, fordi de der iglo-telt, som man har, jo, de kan jo godt slås op år efter år. Det er ligesom konceptet med at have et telt, når man tager på teltur og pakker det ned og tager det med. Men hvis der er nogen, der har ligget i det, og det har været festival, så har man måske også behov for, at det får lidt ekstra rengøring og kærlig behandling. Så vi gik i dialog med vores partner og begyndte at kigge på designers sådan telt og sagde, nå, men hvad er det egentlig, der er vigtigt? Når man det er måske vigtigt at kunne skille det ad på en eller anden måde. Så vi fandt på en løsning, hvor man sådan kan tage den der presenningbund og lyne den af, sådan så man kan skille det af i to, og så kan det blive vasket for sig. Det betyder også, at hvis der er en presenning, der går i stykker, så kan man godt erstatte den med ny presenning, så skal man jo gå ud og have et helt nyt telt. Så der er flere fordele ved det, og det design er slet ikke færdigt, og det kan optimeres, og vi har også en drøm om at give det et mere miljørigtigt aftryk, ved blandt andet at få involveret noget mærkning. Men det var et eksempel på, hvordan man kan efterspørge en ny grøn løsning. Jo. Så i 2019 der præsenterede vi vores genbrugsklasser. Det er igen partnerskaber og samarbejder. Jo flere man går sammen, jo mere kan man også rykke. Så det var jo blandt andet med Northside Tinderbox og grøn koncerter, hvor at vi udviklede i samarbejde med Tuba Carlsberg et genbrugs glas, så vi kom af med 1,2 millioner indgangskrus. Og så i indgangskruset, det var lavet af noget bionedbrydeligt plast, og det var noget, vi introducerede i midt-90'erne, fordi på det tidspunkt, så var det rigtige produkt, eller det mest rigtige produkt, kan man sige. Men tiden er lidt løbet fra den løsning, og nu er der større potentialer i at købe de her genbrugsløsninger, hvor det kan blive vasket. Der skal optimeres igen. Løsningen er ikke helt på plads. Man skal have optimeret på vaskeforhold, så maskinerne er mere ressourceeffektive og alt muligt. Men det er i hvert fald et skridt i den rigtige retning. Jo. Nu nævnte jeg det miljømærkning før, og noget af det, som vi godt kunne tænke os, det var netop at udvikle flere miljømærkede produkter. Det er jo lidt en jungle, et at bevæge sig ind i sådan en mærkningsordning, og der er mange private mærkninger, så det vi forlader os på, det er sådan de offentligt kontrollerede mærker, som blandt andet Svanen og Blomsten er. Og det er så ud over teltet, som vi godt kunne tænke os blev svanemærket, så er vi også gået i en dialog om at kigge på, hvordan kan man have et midlertidigt byggeri, som også er mere bæredygtigt, end det er nu. Så der findes jo alle mulige standarder for, når man bygger sådan almindeligt byggeri, hvad der skal til for at få en form for mærkningsordning på det, og at det bliver kontrolleret. Så hvad kan man gøre på de midlertidige områder? Det er noget, som vi undersøger i øjeblikket. Og så det her med at være testplatform ud over de andre løsninger, jeg præsenterede jer for, det vi arbejder med også er test, så har vi i 10 år haft et samarbejde med DTU, hvor de laver noget, der hedder Powered by Students på Roskilde Festival, hvor vi får besøg af 100-120 studerende, der kommer med alle mulige fede idéer, skøre indspark og anderledes måder at løse nogle af de udfordringer, vi oplever som festival. Og det skal vi have bare sat meget mere skub i, for der er kæmpe potentiale i det, de render rundt og laver på deres uddannelser. Så det er også noget, vi kommer til at gøre meget mere af. Og det er ikke kun med DTU, at vi laver et mere struktureret forløb og stiller testplatformen til rådighed. Det gør vi også i samarbejde med blandt andet Innovationsfonden, som også udvikler nogle forskellige små
startup-virksomheder til at komme ned og prøve deres produkter af. Ja. Ja, lidt om, hvordan vi selv kan motivere og inspirere til grøn omstilling. Jeg må gerne skifte. Tak. Noget af det, som vi gør meget af og gerne vil gøre mere af, det er at give vores plads fri, som sagt, både til at teste ting, men også til faktisk at arbejde med kulturen dernede. Og jeg tror, det var i 2011, at et hold højskoleelever fra Vallekilde Højskole fik en idé om, de ville gerne prøve at se, om de kunne strukturere et af vores campingområder, hvor der var tilmelding, og man skulle bidrage til fællesskabet med nogle forskellige inputs. Men til gengæld så havde man den sociale kontrakt, der hed, så rydder I også lige op, efter jeg endelig tager hjem. Og de startede 1.500 deltagere i det område, og i 2019 der var der over 28.000, der boede i områder, der havde sådan en mere positiv affaldskultur, hvis vi skal kalde det. Det kan man lidt se resultatet af her. Der var ikke den samme opmærksomhed over på den højre side af jernbanen, men på den venstre side, der var der nogen, som var med til at sætte nogle rammer for en adfærd, både før, under og efter selve musikken på festivalen. Så det skal vi jo bare have meget mere af og gøre meget mere for, at der er netop de unge med de ambitioner, der har mulighed for at komme ned og gøre det. Så er vi jo en almennyttig forening. Det betyder, at vi uddeler hele vores overskud til almennyttige formål med fokus på børn og unge og humanitære formål. Og vi har de sidste 3 år støttet den grønne studenterbevægelse i deres arbejde for at få klima og miljø på den politiske dagsorden. Og det har både handlet om at donere kroner og øre, sådan så de har kunne afvikle deres arrangementer, men det har også handlet om at give dem en platform på festivalen. Og i 2019, der lavede de en menneskekæde på festivalen, blandt andet. Så det er også en måde, at vi gennem forskellige partnere, NGO'er og organisationer inspirerer. Udskift. Så har vi lavet en sommerskole med noget, der hedder Public Works, som også er et sådan lidt mere intenst forløb, hvor man kunne melde sig på som deltager og være med til at kigge på nogle forskellige bæredygtighedsdagsordner. Så hvor man kan sige, at der er noget kampagne og aktivisme inde i det samarbejde, vi havde med den grønne studenterbevægelse, så ligger der noget mere dybdegående i et samarbejde med en gruppe som Public Works. Skift. Ja. Men det her, som jeg startede med at sige, det helhedsorienterede perspektiv, er jo noget, vi har med hele vejen, når vi snakker om bæredygtig udvikling og grøn omstilling. Så det er jo et godt eksempel på det. Det handler om de pansamlere, der kommer på Roskilde Festival, fordi det er jo nogen, som længe har været med til at sørge for, at sådan vigtige værdier, altså ressourcer, bliver samlet ind, sådan så det kan blive genanvendt. Nye dåser og nye flasker og den slags. Så vi tog lidt konsekvensen af lange køer ved vores pantboder og dårlige forhold, når man ikke har særlig mange penge på lommen, når man kommer til en festival. Så sagde vi sådan, at det vil vi gerne gøre noget for. Så for ligesom at understøtte deres tilstedeværelse og deres arbejde på festivalen, iværksatte vi noget, der hedder Responsible Refund, som var et frivilligt initiativ. Nogen, der prikkede nogen på skulderen og sagde sådan, hey, det kræver da ikke særlig meget at have 15 frivillige, der kan tale lidt forskellige sprog, som kan være med til at understøtte, at pansamler også får en god oplevelse af at være på festivalen. Der var mange, der ikke vidste, der var musik. For tit så kommer man som pansamler, så ser man en campingområde, masser af pant, masser af arbejde. Og hver gang i de her warm-up-dage, så er der jo ingen, der har adgang, medmindre man er frivillig, men der er jo ikke nogen med et armbånd, der har adgang til indre plads. Så hver gang de gik over for sådan at komme ind, der hvor der kommer musik om onsdagen, så blev de afvist, sådan, der kunne du ikke komme ind. Nå, okay. Så de har lang tid været koblet bare til campingområderne.
Så det var blandt andet noget, den her gruppe af frivillige var med til at oplyse om, og sige, nej, hey, I kan faktisk godt komme ind og høre musik. Og det, der tror jeg, der var nogen, der fik deres, deres livsoplevelse, og det sus, der kan være foran en orange scene, når man ellers går og kigger efter flasker, og ikke tror, at det fællesskab er noget for dem. Så man kan sige, at det er et projekt og et initiativ hos os, som både har et miljøfokus, det har et socialt og inkluderende fokus også. Ja. Jeg kan ikke lige huske. Nej, jeg må gerne gå tilbage. Det er lidt sjovt at stå heroppe, og I sidder her med. Og der er sådan lidt afstand i forhold til, at også skulle være sådan lidt workshop-præget. Men jeg kunne vildt godt tænke mig at høre lidt fra jer. Og det kan enten være nogle perspektiver på det, der var før, noget af det, jeg har introduceret. Giver det foranledning til at gøre noget særligt, en eller anden lille ting, man gerne vil tage med hjem. Men jeg vil også gerne åbne for at stille mig selv til rådighed for sådan en, at jeg kan få noget med hjem. Jeg er sikker på, at I kender festivalen, og I kender branchen. I ved, hvilke udfordringer der også er. Så hvad er der for nogle ting, som jeg kunne tage med hjem og arbejde videre med? Det vil jeg også gerne åbne for. Ja. Jeg vil meget gerne kommentere på det. Ja. Jeg gentager lige spørgsmålet, sådan, så de også får det derude. Det handler om den video, vi startede med her til præsentationen, og hvilke overvejelser jeg har haft, fordi at det er blevet oplevet forstyrrende som et meget vrænget billede af, hvad det er, der foregår derude. Er det rigtig gengivet? Ja, godt. Det synes jeg også. Det er ikke sådan, det ser ud, og det er ikke den verden, vi lever i, som der ser ud der. Det var et eksempel på, hvordan en populær kultur, en amerikansk populær kultur, vælger at tage den her problemstilling op. Og det er jo en provokation, som jeg ser det, når man arbejder med det her. Så min grund til, at jeg havde det med, det handlede sådan set om at vise, at sådan kan man også, når man arbejder i populær kultur, tage den her problemstilling også. Det er en måde at gøre det på. Der er mange andre måder. Ja. Det kommer an på, hvilken målgruppe man gerne vil ramme. Og hvilket, nu har jeg været inde på hjemmesiden. Så en ting er videoen, det kunstneriske udtryk i det. Noget andet er, hvad er det, der ligger bag. Så hvis det er et blikfang, at der er nogen, der bliver tiltrukket af det her, for at komme ind på en hjemmeside, hvor der ligger faktisk nogle udmærkede overvejelser over, hvad kan man gøre, opfordring til, hvem man skal stemme på til et amerikansk valg, men som rent faktisk synes, at det her det er en dagsorden, der er værd at forfølge, så kan jeg godt synes, at det er et okay middel, fordi man rammer en særlig målgruppe. På den måde kan jeg godt synes, at det er okay. Men lad os tage den efterfølgende. Jeg vil meget gerne følge op. Så lige giver plads for, at der var et spørgsmål mere. Thank you.
Så en opfordring til, at vi går forrest og sikrer, at vi kan få et samlet overblik over den data og den påvirkning, vi har som samlet musikbranche i Danmark på miljø og klima. Ja, cool. Nu skal jeg lige se tiden her. Der er plads til et spørgsmål. Ja. Eller det er i hvert fald svært. Bare lige for at gentage, så blev det bemærket, på festivalen, der kunne man blandt andet få sådan en lommeaskebæger til at putte sit skodder ned i, og hvis man kom tilbage med en fyld, så fik man en lille belønning for det. Jamen, det er sådan noget, der skiller vandene hos os, egentlig, det her med belønninger for noget, fordi vi har netop nogen, der er over i den og siger sådan, hey, der er der nogle incitamenter i det, og på den anden side, og i den anden side at sige sådan, man skal da ikke have penge for noget, man skal have gjort alligevel. Så der er sådan en intern diskussion og dialog om, når man, hvor skal man gøre det, og hvad virker, og vi har prøvet. Vi havde også noget engang, der hed Beer for Trash, altså man kommer bare og afleverer noget affald, så fik man øl, og det endte bare i sådan, der røg alt muligt op, der er absolut ikke bare affald og jord, og ja, sådan så det varede igennem, når man skulle se, hvor mange øl man fik, ikke? Men det er jo bestemt værd at overveje at sige, sådan, når vi snakker incitamentstrukturer, eller afgiftsstrukturer eller et eller andet, hvad er det så, vi kan, og det er jo det, vi også kan prøve af, og vi kan teste, eller det stiller vi os i hvert fald åbne for, og så kan det være, at vi fejler bragt, men det vil vi gerne få at prøve det af. Det er fint. Ja. Det var et spørgsmål, du snakker om før, det der med, at vi har skiftet over på generatorer til fast strøm. Men er det jo også en proces for at finde ud af, hvordan vores samlede energiforbrug ikke stiger på senere natten? Kan du fortælle lidt mere om I stiller, eller hvordan I har stillet krav til jeres leverandører, der kommer og laver sådan noget? Altså nu har I for eksempel lavet den her 5-årige samarbejdsaftale med mig og samarbejde. Så er der noget klimamæssigt i det? Hvordan tænker I nogle af de der længere veje samarbejde med nogle Jeg kan ikke fortælle så meget om Maja Sound-aftalen desværre, men det er helt sikkert det, der er ambitionen med det, fordi en ting er ligesom at skifte energikilde, eller sådan gå fra generator til elnet. Det kan jo være sådan en vare på hylden, hvis man har råd til det. Men noget andet er netop at gå ind og sige, begynd at stille krav, og det er jo der, vi skal i dialog med de partner, der er, og der kommer der helt sikkert til at være en eller anden form for krav til netop sådan energieffektivitet for eksempel, eller vores boder for den sags skyld, som
for at spare på dieselgeneratorerne i lang tid, har vi bedt dem om at gå på gas. For eksempel, vi kommer også til at bede dem om at udfase gas, men det kommer vi til at gøre over en længere årrække, fordi vi ved også, at de har været investeret i noget udstyr. Og det er bare en sidenote til det. Det er jo for vildt, at det bedre kan betale sig at købe udstyr, for man bruger en gang om året på Roskilde Festival, end det er at leje det de 8 dage, man har brug for det. Det er jo helt vanvittigt. Men der kommer til at være en dialog og sige, sådan, når I så udskifter og skal til at have noget nyt materiel eller noget nyt udstyr, hvad er det så for en energimærke, det skal være? Det, og det gør vi, fordi at man kan ikke, vi kan ikke forlede os på, at der kommer mere vedvarende energi i nettet, uden os at have den energieffektivitet samtidig med. Så der kommer til at være noget efterspørgsel, fordi det er ikke sikkert, at det udstyr er til rådighed nødvendigvis i produktionen. Det er der heldigvis på meget andet udstyr, hvor at vi så kommer til at stille krav om, at det er det, man gør. Men det kommer til at være, ligesom med økologiomlægningen, så kommer det til at være over en årrække. Cool. Jeg vil sige tusind tak, fordi I lyttede med. Og vil gå på den allersidste slide måske, så er I altid velkommen til spørgsmål og kommentar. Og så ellers rigtig god dag.